Aktiviteterne er en spejling af delsagens økonomiske struktur. Timer skal føres på aktiviteter. Derfor skal en delsag altid have mindst én aktivitet. Vælg direktion, planlægning. Du skal højreklikke og vælge tilføj aktiviteter. Du vælger ved at dobbeltklikke på aktiviteten eller markere en flok og tryk tilføj til sagen. For at tilføje en medarbejder til aktiviteten, skal du højreklikke på aktiviteten og trykke på tilføj medarbejder. Indvælg ved at dobbeltklikke. Fordelen ved at indvælge medarbejderne på aktivitetsplanen er, at aktiviteten nu automatisk står på deres timesedler. Når medarbejderen så ikke selv skal indvælge på timesedlen, så sikrer det, at timerne bliver afleveret på den rigtige aktivitet.